Wait, no, det er sgu da 1. marts. Nå for sådan. Det er ikke, hvad det der er kommet en ny prepaid, og han er fandme flot. Altså, det er jo... Nogle gange, ærligt, så ved jeg ikke, hvorfor vi betaler for det. Fordi, så det bliver jo dummere. Ej, det begynder at blive lidt små dumt. Men en kæmpe flot lama. Lambro. Og en backpack, som... Den giver ikke så meget mening til. En grande pickaxe ligner det. Swing tool. Og noget rap. Ja, ja, okay. Fair nok. Jeg tænker, det skal vi lige at spille lidt med. Men vi skal lige have ham på her. Han ligner til at være en af de der lidt små store nogen der. Jeg ser backbling, skal vi have den på? Ej, den er så grim. Det synes jeg. Der må der være noget andet, der er pænere, hvis den lærer. Altså, den giver god mening sammen med, ikke? Det gør den da. Ja, den rocker vi lige sammen med. Den anden er ikke særlig pæn, synes jeg ikke. Pickaxen, den ligner heller ikke, at den er særlig pæn. Det ligner, at den anden ene har, den er pænere, men vi tager den på. Og så er den noget rap. Vi skal da også lige... My bad. Sådan der, den er også lidt med regnbueagtig. Sådan der, let's go. Det er hverdag i dag, der er ikke rigtig noget specielt, så det bliver noget normal solo, tror jeg, vi starter ud med. Ja, lad os bare komme i gang. Den er stor, synes jeg. Ja, det er den. Vi har rappet på overhovedet. Tror jeg rappet på? Jeg har taget rappet på, godt nok, okay. Den! Men I sagde den lyd. Den siger sådan, eller en lyd. Men umiddelbart så tænker jeg, at sådan en anden indgjørning, der er federe, er den ikke, end den her? Altså, det synes jeg, det er vel en smag, så jeg gis. Jamen, lad da være med at skyde på lame. Men altså, det der vil lade med den her, tænker jeg. Altså, jeg ved ikke, om det bliver pay to win, men den må da godt nok finde mange lame mere. Altså, han er jo venner med dem, han er jo deres bro. Og så går hen og nakker dem. Men det er jo, hvad det er. Jeg tænker, at dem må ikke, vi finder nogen. Ellers er det i hvert fald skam, hvis vi finder en eneste i hvert fald. Lander lag mere. Vi lander i Hunters. Det er ikke rigtig noget sted, at lag med lander, tror jeg ikke. Nej, det er det ikke. Vi lander bare her. Jeg skal lige sige, at jeg ikke lige spillet så meget her på det sidste. Så jeg er nok det, jeg vil kalde rusten. Jeg har stillet lidt Pixelmon og lidt Assassin's Creed og alt muligt. Der er ikke lige været så meget i gang med at spille Fortnite. Så det kan godt være, det kan ses. Og så synes jeg ikke, vi skal mobbe, hvis det kan ses. Nå, hun sætter ikke engang sin stormsniper med. Det er sådan lidt ordentligt. Jeg troede dengang, altså, at de ligesom havde skiftet. Det blev jeg glad for, så kunne man få dem flere steder. Men det er egentlig bare, at de, altså, de byttede rundt, så man kan hende ind selv længe. Hun sætter ingenting mere, hvilket er lidt. Jeg synes, det er lidt ærgerligt. Men det er ikke afgørelse. No. That's a lot of damage. Jeg kan ikke sige, at jeg skød bare på ham. Og så ramte ham i hovedet. Det er fint. Ej, god, stupid. Jamen, de skal så dø nu. Jeg synes, at de har været træt. Jeg kan egentlig bare bruge deaklen. Den skød jeg rammer på, hvis jeg kunne ramme. Hvem spiller? Og søren der, hvad laver jeg? Jeg spiller mere. I am getting away! Hvorfor er der så mange mennesker? Okay, jeg er slet ikke vågen nok til at registrere. Jeg tænkte, det var en masse Iogards, der var der, men der er selvfølgelig også tre spillere, eller to spillere mere. What the heck? Jamen, det er jo bare lama, der logger mennesker til. Det er jo lama, jeg skulle have logget til, jo. Det er jo en fejl. Ja, yeah, min bro, han har også taget backbling af. Jeg ved ikke, om det er det bedre valg. Men han kan da lige få, hvad hedder den der members only der. Let's go, kom så. Han vil gerne, sådan der, let's go. Vi nåede det ikke, det er også min fejl, jeg stoppede, fordi... Ej, det er dårlig timing, jeg løber væk lige, da han gerne vil være med. Okay, han har ikke noget om det. Thank you. Not believe your eyes.
Vi brænder bare lige det der. Jeg blev bare lige snakket. Hvor fanden sidder han ind? Det er samme skin ikke. Hvorfor bliver jeg nakket dem der hele tiden? Altså, hallo. Jeg er så lidt til at kifte og lame her. Hvilket, det er jo... Det er jo det, vi er her for. At det er sådan en klip her, jeg ikke burde tage med, fordi det er sikkert en lame eller sted. Jeg kan bare ikke se den. Vi lander lige herover. Det er også en anden, der gør. Han har bedre landing end mig. Jeg ved ikke, hvad jeg lander her. Det er her. Yes, super. Det er faktisk et rigtig godt sted, det her. Hvis I ikke vidste det. Så der er rigtig meget. Der er en shotgun her. Nye taget. Super. Det. Wait. Vi skal lige... Vi snakker ikke lige om... Sådan der. Hvorfor er den egentlig taget også? Altså i første omgang, det giver det ingen mening. Edit. Er der sådan en gamer? Ja, så kom igen. Lad mig edit så meget. Det er slet ingen grund til. Jeg kan godt mærke mere. Jeg er slet ikke vågen nok til det spil der lige nu. Men altså... Sådan er det jo. F, jeg rammer ingen... Det gjorde jeg ramte nok der, men jeg kan ikke finde noget bygge eller et eller noget som helst overhovedet. Det er ikke kønt, det er det i hvert fald ikke. Så er ikke engang en deal. Okay, det var en scam deal. Men faktisk, jeg kan faktisk bedre lide den her, jeg kan lide dealen alligevel, så det er fint. Nu er snart, vi fortjener at finde lame. Altså, det er svært, at vi vinder med dem, hvis jeg ikke kan finde dem. Okay, men altså, jeg rammer bare ikke så meget med den, men altså, den er jo ny. Og noget hentyder lidt til, det må de skrive til på Twitter. Jeg tror måske, at den forsvinder igen. Ligesom de gjorde med flinten, at den så er der en uge, og så forsvinder den. Og så tilføjer de noget nyt. Måske. Jeg ved det ikke. Ellers så kan jeg tilføje flinten tilbage. Please. I want flint. Oh, yeah. Jeg tror, jeg bedre med fangen lige nu. Ja, den savner jeg altså allerede. Det var så meget sjovt at spille, den var der. No sneaky for me. Ja. Han prøvede at være sneaky, men det virkede ikke. Nej, vi tager den her. Jeg troede, jeg tænkte lige, at den hej her, hvorfor den så lille, men det var ikke, det var ikke overhovedet ikke en hej. Det er sådan skin igen, nu dør jeg sikkert. Eller ikke. At ramme, så var den der. Det kan jeg så tydeligvis ikke. Ja. Okay. Så der kan jeg lige lede den der. Når jeg sidder med at kigge på dem sådan der. Jeg har lige andet, jeg skal lige smadre sådan her, jeg er ret sikker på. Mangler jeg ikke en af dem? Jo, men nok lige, der var en challenge. Det kunne gå rigtig galt. Var der noget, der havde en sniper? Jo, det var han havde en sniper. Hvorfor kan jeg ikke se en sniper? Hvad var det, han ville med mig? Han havde... Hallo! Han havde en sniper. Han prøvede at snipe mig, det kunne jeg da se. Og det er... Okay, han havde den sniper! Hvorfor er det alle sådan gamer i sådan måde? Ja, jeg er nok død her, så. Han har fået penge mig også. Edit. Ja. Han var en fucking gamer, ham der. Au! Jeg nåede lige for sniperen! Nej, okay. Men stadigvæk 0 lag mere. 3 games, 0 lag mere. Så det her skin, det virker tydeligvis ikke. Der går, at jeg skal have penge tilbage. Jeg har en bedre med ham der, meget. Jeg havde givet op. Jeg kunne godt mærke. Jeg kunne måske prøve lige at pikke ham ud i boks, men jeg tænkte bare, nej. Det kan jeg slet ikke lige administrere lige nu. Okay, nu vågner vi op. Det kan jeg mærke, at det gør vi ikke. Men vi prøver, og vi skal have fundet en lama. Det er i hvert fald altså, mission number one. Så hvor er godt at spotte en lama hen? Her et eller andet sted. Ja. Hvor ser jeg tit lama hen? Ja, hvor ser jeg tit lama hen? Det er tit heroppe omkring, føler jeg. Det gider jeg ikke lige. Her et eller andet sted. Så må vi lige svæve stille og roligt ned, og så se om vi kan spotte en lama. Det er lidt ligesom om, at det er et nej. Igen, det kan jo være, at jeg bare er yberblind. Det er heller overhovedet ikke. Det er faktisk, det er, jeg er småblind. Men det er mere på lang afstand. Så, altså, jeg har ikke nogen undskyldninger her, føler jeg. Deal.
Jeg må sgu altid svært at finde lame, altså... Åh, oh, for satan, okay. Det er måske fandme ikke noget, jeg kunne lade fortælle noget, som jeg ikke matcher det her. Det er de match. Kæft, det gjorde ondt. Okay. Okay, så... Det går meget godt, kan man sige. Altså, det gør det. Det synes jeg. Det kan vi ikke sætte noget, altså, sige noget til. Det... Ja... 27 lag med 25 wins og alt muligt. Altså, det går super. det er faktisk trist, at jeg vil hellere finde lame lige nu, end jeg vil vinde. Fordi... Jamen, jeg synes bare, det ikke er gode mening sammen med det, der skin. Men det gør det jo nok åbenbart ikke alligevel. Det er bare... Lama bro, så han skal være venner med lamaerne. Og så kan jeg ikke finde en, jeg kan ikke ramme noget, fordi jeg spiller Pixelmon og ikke rigtig, og Assassin's Creed, og ikke rigtig kan finde ud af mine controls mere, og... Hej... Og så er den her... Den overvejer jeg lige at skifte ud. Jeg kan godt lide skinnet, det er meget grinerende, men den her pickaxe, ja, den er jo... Ja, rappet er også meget fedt. Den kan jeg godt lide. Men igen, pickaxen. Der kan jeg altså bedre lige min anden lama, jeg har det. Den ligner også lidt med i hovedet. Den er ikke så... Ja... Yeah. Nej, altså det den lyder også en helt hård slå, men der med den er ligner da den lavede sådan en ballon nærmest, så det giver heller ikke nogen mening. Køber det her skin, fordi tænker jeg, det hjælper med at finde lame, så kan jeg godt fortælle jer, at det virker ikke. Vi prøver hernede igen, tænker jeg, fordi altså der er meget grønt, så jeg burde kunne spotte en, hvis den er der, tænker jeg. Wait. Er det nyt? Det ser meget pixeleret ud i hvert fald. Det synes jeg ikke lige, jeg har set før. God, I love the harpoon. Den er jeg så stor fan af. Det er lige mig, det våben. Jeg har mange ting. Okay, det er faktisk sådan et seriøst spørgsmål. Jeg er faktisk lidt nysgerrig. Fordi jeg hader den her, ikke? Virkelig, jeg hader den. Hvor mange vil tage den her over en blå AR? Fordi... Ja, det er lidt nysgerrig. Så hvis jeg skulle tage en gul... Jeg vil tage en gul AK måske over en grå AR. Men mere end det, så tror jeg, skulle jeg bare have en AR. I hate AK. Men jeg elsker den før den ligesom blev nerfed. Så ja. Hvem vil tage en lilla AK over en blå AR? Masser af damage. Den anden der. Go pit! Ja, han sølger der. Det er en dum fisk før. Nej, 1 HP. Hvad har han da lov til at slippe væk med 1 HP? Selvfølgelig. Lad nu være. Hvad sølger der? Og så flere straffe, mens ham den anden overlever med et HP. Jeg havde bare spillet noget Pixelmon igen. Jeg magte bare ikke optage Pixelmon, det er problemet. Det er, altså man skal bruge, det tager så langt, man sidder så mange timer, og skal sidde og klippe det sammen, det gider jeg simpelthen ikke. Og ham den anden dumme fisk, kan være så tænde så længe, og så... Lort spil. Ja, nu skal vi færdige, så jeg kan gå ind og se Pixelmon. Det er jeg blevet lidt afhængig af. Jeg er blevet en gamer. Jeg fik serverens første shiny, som ikke er starter, for hvis vi ellers når vi starter med en shiny. Og så fik jeg serverens første legendary. Ja. Kæmpe gamer, ja. Misty bliver det. Jeg tror sgu ikke, vi finder nogen lame af det her. Altså, det er pay to lose angående lame af det her, fordi jeg føler, at jeg finder flere lame af, når jeg ikke er det, jeg skal nu. Det er en... Tur. Noget, jeg lige vil spørge om. Kom, jeg forsøger, om vi skal tænke på. Det er, nu hvis det er, at Deacon forsvinder, ikke? Man ved det ikke, men det kan være, den forsvinder. Hvilke våben vil I så gerne have, den der erstatter den? Det må jeg også lige skrive ned i kommentaren. Altså, jeg håber ikke på flinten igen, men det kommer nok ikke til at ske. Ej, det er min bro, ham der! Han har en bedre tag end mig. Okay. Jeg er død til min bro. Au! Have a nice day, baby. Okay, tak i lige måde. Jeg vil sige... Det var... Altså, flinten, det er jo bare et dejligt våben, men det kommer ikke til at ske. Så, altså, hvis man bare skulle have den i en uge, og det er sådan noget... så tror jeg, jeg vil sige en
heavy sniper faktisk, fordi den synes jeg kan godt lige spille med. Men jeg vil også blive irriteret på at have den for længe, så hvis det er sådan en, der bare er der i en uge, så vil jeg ikke have noget imod det. Hvis det er sådan noget, der skulle være der forever, så pump den all day. Men altså, det kommer heller ikke til at ske lige. Måske også næste sæson, hvem ved. Det er jo heldigt, det der. Det gik jo meget godt, kan man sige. Altså, overall synes jeg, vi kan være rigtig stolte af de mange wins, vi fik. Og alle de lamer, vi fandt med det her skin, som... Det jo... Yes, det virker ikke. Yeah. Jeg spiller ikke særlig godt, som nok også kan ses på flere af 16. Og det har nok noget at gøre med, at ja. Blandt andet er jeg det er ikke langt ned at stå op, så det kan jeg noget at gøre med det. Og så bare det ikke, jeg spiller så meget, fordi jeg har haft andre spil på tankerne lige nu. Jeg overvejer lidt, jeg vil ikke love noget, fordi det er ikke noget at love, men jeg overvejer lidt at prøve at streame Pixelmon. Jeg har bare lige prøvet at streame før, så jeg ved ikke, hvad man gør helt præcis. Og hvordan man sådan, jeg husker, jeg sidder og kigge i chatten og sådan tænker, at det kommer til at glemme, tror jeg, og... Ah, no, det gør vi prøver det, nu må vi se. Men ja, det er ikke den bedste video, måske, men det var, jeg skulle lige teste det her skin. Og det virker ikke. Så ja, som sagt, hvis I køber det for at få den lag med, så lør med det. Det virker ikke. Det er ikke noget pay to win, det er faktisk nærmere pay to lose. Så sidst I set, jeg har ikke fået en eneste lag med. Så det er jo, hvad det er. Men tak for at I ser med på den video. Hvis du kunne lide den, trods at jeg ikke lige er den største gamer, så smid mig gerne en like, abonner på kanalen, og så kan vi så pris på. Og så må bare have en rigtig god dag. Bye.